Jeg har taget en tur ud på Nyskehede. Desværre ikke for at lave bål eller skovernat herude, men derimod for at vise, hvordan du bedst sætter dit nye telt op. For du udnytter ikke teltets fulde potentiale, hvis ikke det er sat rigtigt op. For i så fald så har det ikke den rigtige vindstabilitet og den fulde volumen og den størst mulige vandtæthed. Og her til aften der er det jo et fuldstændig vidunderligt vejr, der er helt solrigt og der er helt stille, så det er nemt at sætte telt op. Men det kan du ikke være sikker på, hvis du tager afsted på tur, så kan der nemt være blæst og regn, og så er det rart at have øget sig lidt hjemmefra. Så jeg vil anbefale, inden du tager afsted første gang, at du lige øver dig et par gange hjemme i haven eller i den lokale park, så du er godt forberedt til din første tur i teltet. I den her video, der vil jeg vise jer, hvordan man sætter TLT's læ domtelt op. Og om du har købt 2 personer eller 3 personer, det er ligegyldigt, for det er samme måde, det sættes op på. Og for at det ikke skal blive alt for langsommeligt, så sætter vi lige tempoet lidt op og tilsætter lidt musik. Og så håber jeg, at I får noget af det. Men lad os komme i gang. Perolerne i stænglerne skal være helt samlet for at opnå den bedste styrke. Sørg for, at den flade del af stangsamlingen vender nedad. Spændet øverst på inderteltet trykkes sidelæns på stangsamlingen. En af hjørnestropperne på både indertelt og oversejl er gul. De resterende er grønne. Den krydsende stang sættes fast på begge sider i det lille aluminiumsøje. På bagsiden af inderteltet sidder der på hver hjørne en lille velcro-strop. Disse sættes fast på stængerne. Køkkenet sættes fast i jorden i en vinkel på 45 grader hældende ind mod teltet. Bardunerne trækkes i samme retning som vinklerne på stængerne. Så blev teltet sat op, og som I kan se med nogle ganske få simple fif, så er det faktisk ret nemt at sætte op. Lige om lidt så piller jeg det ned igen, så har jeg også mulighed for at se, hvordan det gøres mest hensigtsmæssigt. Og ellers så vil jeg bare ønske jer rigtig god fornøjelse med teltet, og rigtig god tur, når I kommer afsted. Hej! Husk at løsne velcro-stropperne fra stængerne. Det er nemmere at trykke stangen ud igennem kanalen frem for at trække den. Hvis du folder stangen fra begge sider, undgår du for meget pres på elastikken. Fordel oversejlet jævnt over inderteltet. Teltet foldes en gang på midten og deles derefter af 3 inden det rulles.
brug den medfølgende strop til at holde sammen på teltet.